Bliver der mere plads. Han får den der, Omar Gunnarsen, og så er der altså mål. Det er der stort set, hver gang han får fat i den. Det her, det var mål nummer 13 fra stregen i den her sæson. Og det var hans 14. skud. Ja, Claus Uhrenholdt. Ja, han var altså ligatopscorer sidst. Han var i Aarhus. 241 mål scorede han der. Lidt en anden rolle har han nu, Robert Gunnarsen. Det har jeg talt med ham om. For det bliver også lidt svært at lave så mange mål som sidste gang, men sådan er det. Jeg kommer ind i truppen til at prøve at hjælpe, og selvfølgelig vil jeg score mål, og selvfølgelig vil jeg få sejr. Men jeg skal jo vende mig til at falde ind i truppen, og de skal lære mere at kende, og det tager tid, men jeg håber, det tager ikke lang tid. Men hvad føler du, at du kan især komme og bidrage med, også med din udlandskarriere, Champions League osv.? Ja, men det er jo et godt spørgsmål. Jeg prøver at vise dem, de træner godt, og det er en god dreng. Men jeg kommer bare til træning, som jeg plejer at gøre. Jeg kommer med sådan, som sejr gejst ind, og kæmper det sig gejst ind til træning og ind i kampene, og det er mit bidrag. Og Tom Pedersen, som sagde, han ville være tilbage i februar. Det er jo altså en alvorlig knæskade, han sidder ude med. Det tager tid, den slags ting. Ja, fik en grim korsbåndsskade, Torben Pedersen. Ringlede den der rundt om forsvaren og ned i de korte hjørne. Meget, meget vanskeligt for Jens Fredsgaard. Og så er der lige Robert Gunnarsen, og følger der noget med? Ja, der gør. 2 minutter til Bertelsen. De står og hygger så meget godt derovre. Henneberg og Schilling. Der var Gunnarsson igen. Og det er altså en god idé at få bolden i hænderne på ham.